Come on, Ski. Come on, Ski. Come on. Come on, Ski. Look how my hand is sad. Sad, my nose. Oh. Holy shit. Får hon bara lite på hon. Skriv nej! Nu så har jag kåben. Eller dit gummikåben. Så får du. Men du også skal have. Me con mi café. Bueno, me voy a mal hecho por mí. Ah, es un pez cool. ¿Alguna? Es que es Hopski. Okay. I saw Sean as like. Er det ikke bare fedt at kigge ind i det røvhul? Og det er bare sikkert røvhul, det er bare det at købe ind her. Hvis lægger du på min tær, hvor jeg strømmer på? Hun bare, nej, det er måske. Måske. Åh, så banker man bare lige tænder ned af. Det var godt. Se, de slås. Det er faktisk hende der, hun er mor. Og hans søn. Hvorfor gør han det der? Hun skal kunne holde se, hvordan hun skal slås. Altså, hvordan hun skal slås. Nu får jeg begge to lige. Kom, nu står over mig. Kom væk. Med min nye våben. My name is Jeff. I know. Fuck, nu kigger han. Nå, se, han er bare cute ud! Han er lige mistet opgået røde hoved. U-I-U-A-A-Ting-Vindalering-Ling.
probado? Kan du trykke på stop-videoen? Kan du have den på?